Vi har fokuseret på vores tekniske ting, som vi har gjort lige siden vi blev taget sammen. Men derudover så har vi også fokuseret mere på, sådan, hvordan ligger vi i karbonningstempo ned ad banen. Sådan ligesom, hvad skal man tænke, og hvad skal man ligesom gøre, før der kommer mest ud af benene. Vi har rødt nogle distancer mod de andre både, så vi kunne se, hvad vi lå i forhold til. For eksempel mod letvægtsdobbeltskolleren, damerne. Og det er gået meget fint. Vi forventer, at, at vi går ud og giver den gas. Ser, hvor vi ligger. Nu har vi jo ikke rodet mod nogen af de andre før, så vi har ingen idé om, om vi er foran eller bagefter eller i midten. Så det er bare med at komme derud af og se, hvad det kan bringe. Så det er i hvert fald vores forventning. Jo, men selvfølgelig, det bliver en førsteplads. Ja. Eller en første eller en anden plads i hvert fald. Så jeg tror på, at det godt kan lade sig gøre. Det kræver, vi har derinde, men det kan helt klart godt lade sig gøre. Altså, som sagt før, vi ved ikke helt, hvor vi ligger, men umiddelbart så er USA og Holland ret stærke. Så jeg tror i hvert fald, at dem skal vi holde øje med.